Der er indbygget to triptæller i systemet. Der er en totaltæller, og så sådan en mellemtidstæller, kan man sige. Eller mellemtæller. Og man kan resette dem uafhængig af hinanden. Og man kan vælge, at de skal køre uafhængig af hinanden. Eller man kan låse dem sammen med låssymbolet her. Man kan også lægge til på dem, eller trække fra på dem, hvis man har behov for det. Jeg kan se, så tæller den med 10-20 meter. Og hvis jeg slår den her fra, så tæller den så kun på den nederste her. Sådan. Og man kan igen reset dem.